der ved Kents. Han er kusk på Carlsberg. Ved du, hvad han hedder? Nej. Han hedder Bayer. Nej, det er herligt. Nej, det er herligt. Direktør, jeg kender en mand hos Benson og Fick. Og ved I, hvad han hedder? Han hedder Hansen. Nå, hurtigt videre. Se her, den er Ostenfeldt. Han er jo en fandenskal. En mand som Ludvig, der kan bringe hver firma fremad og opad. Og så er han fuld af historier. Nu skal den nogle brandbrød mig bare at høre den sjoveste. Det er ikke sikkert, at direktøren er så interesseret i dine historier. Jo, fandme jo. Ja, jeg skal selvfølgelig nok lade være med at fortælle den med ham, der kom til at tabe sine hormonpiller ned i Langebros maskineri, så den ikke kunne gå ned. Jylland, hvor hører du dog den slags historier fra? Den har jeg sgu da fået dig op i kakaduen. Nå, hurtigt videre. Nu skal vi have Ostenfælds, den sidste Du historie. er en idiot. Idiot? En idiot, det er en, der flår BH'en af Sofie og Loren og bruger den som ørevarmer. Nå, den her historie, den foregår ned på Lolland hos en disponentfamilie. Ja. Hos en disponentfamilie, der hedder Mortensen. Og det ligger sådan med fru Mortensen, at hun ikke sover om natten, og så går hun til lægen. Og så siger lægen, har de prøvet at ligge på venstre side? Ja, det har jeg. Så får jeg så ondt i hjertet. Har de prøvet at ligge på højre side? Ja, det har jeg. Og så får jeg så ondt i leveren. Nå, har de prøvet at ligge på maven? Umuligt, så kender de ikke Mortensen. Det var fandme. Jeg kan også en. Den handler om et bankrøveri, ikke? Bankrøveren står lige foran kassen med en meget hævet pistol. Det samme kommer bankdirektøren ind, overskuer situationen, og så råber han, hurtigt ned på maven, hurtigt ned på maven, hurtigt ned på maven, hurtigt ned, og så kan jeg ikke huske mere. Jamen, jeg kan da godt huske den. Den eneste, der ikke parerede ordre, det var kasserers. Hun lagde sig ned på ryggen. Hvorpå en af hendes kolleger visker til hende, vend dig om, Rimor, det er et bankrøveri, det er ikke nogen firmafest. Er der nogen, der vil ryge, inden vi går over til mandelkagen? Jeg synes, at mandlerne er lidt hævet i år. Tak. Skål, direktør. Skål. Jeg kunne godt lide at se, hvis der var nogle flere seværdigheder her. Jamen altså, ligger jo lige deroppe, ikke? Nå, den er god. Jeg tror, det er bedre, det hvis der ikke kom, skulle du ikke have salt derinde. Hvad for noget? Hvis der ikke skulle du ikke have salt derinde, ikke? Så er det ikke det nærmere. Det skal det ud på stadion. Jeg kunne det er også en salt. Jeg skulle også på museum og det. Altså museet, det Ja. ved jeg ikke. Men stadion, Museum, hvis de det er forestiller lige her. ud for alt kirken godt. Ja. Alt Ja. muligt. Museum, det er lige her. Ja, Den er museet, det er lige efter Må- den hvide kirke deroppe. Ja, den Så lige- kommer en stor bygning lige efter. Nå. Det er museet. Jeg skulle du ikke have salt her, så? Hvis det er, de bruger, kan du have en trit, ikke? Men det forstår jeg ikke rigtigt, det der. Nå, ja, der kan jeg se, hvis det er, skulle de have salt, ikke? Men museum, altså. Ja, Ja, museet. lige på højre hånd deroppe. Selve gymnastik, der er altså ude på idrætsparken. Og, det, Og man kan. gymnastik. Ja, og med gymnastik er det. Ja. Ja, det er Haralds Lund, hedder. Nå, men så kunne du ikke have salt her. Ja, Det må, simpelthen. det må være lige ved siden af, Det ikke? er også der. Det er Nå, der. den er Ja, god. det er godt nok ude stadion. Og så siger jeg, hvis det er, skulle du ikke have salt, ikke?
Jeg Så sender. siger jeg tak for det, hvis det er, det kan hedder flere tak, ikke? De skal bare ned, altså ud på hovedet, og ned forbi tyren, Ja. og ned forbi til et blinklys efter tyren, Den og er så ind god. til venstre. Det er Borgergade, er ikke, Tom? Jo, jo. Den hedder Borgergade. Den Ja, knæ- Borgergade skal vi ned, ja. Den er god. Tak for det. Hvad så kan vi se, om den kan indmodtage den? Hvis det er kirken, den skulle ligge helt set, ikke? Og hvis det er stadion, hvis jeg kører den langt, den her stadion, den kan ikke helt set, ikke? Helt set, ikke? Greater como será. Abro como abro estar que me taro daro sin que taro. Abro como abro este po abro como stara på sju assim. Jag tror då är buko putolfi och då ding dong que me prova taro que stettar och då stutt. Jag kommer prova stitta komma. Aber jag kommer ta. Akkurat tror jeg, sir. Fremme af Gule ærter med flæsk. Grej. Nej, med flæsk. Her, flæsk. Står lige der. Noi che bevere ro tara. Moi che bevere ro tara. Kan jeg så få en gang forloren skildpadde med æg og sherry, selvom det ikke står på kortet? Det kan jo nok lade sig gøre, ikke? Forloren skildpadde. Peske. Ja, skildpadde, ja. Moi come over tara. Nej, skildpadde! Forstår de ikke dansk? Hvad fanden er det for en bule, det her? Bule! A come bravi, come Istanbul! Hør nu her. You go ud and få fat på one to understand, hvad jeg siger. Abra tarksim taraftan kan mani barwa kalata. Abra kaya tar turtur kamasini wala kabara sar tarafti kala. Khuch. Sakama bravo tarafta. Khuch. Pragma baraba. Pragma wasito. Kamanyala. Pragma wasito. Right. Ah, de skide svenskere. Pavel. Kan jeg få en gang forloren skildpadde? Sì! Med æg? Sì! Og sherry? Sì, Sherry, oh no, italiano, Martino, momento! Nej! Det skal ikke være til, jeg skal have sherry! Det skal være helt under og udenom og indeni. Med æg! Se nu her! Sig now her! Bak, bak, bak!
della piazza, come bravo si trova come cosa, come tu della finestra, e mucho come duro come tarva duro che una dura a complemento. Italiano? Nej, jeg taler ikke italiensk. Er det forbudt at tale dansk på en dansk restaurant? Jeg skal bare have en ganske almindelig gang pad med sherry. Sherry! Sherry! Sherry? Sherry, kom op, bravo. Jytte. Kisten. Strandboulevard, du. Åsel. Åhus. Nej, jeg skal heller ikke have Åseå. Hvordan kan man bære det? Camembert. Ja. Forstår de dansk? Ja. Hvor er det dejligt at være fri for de fremmede arbejdere. Ja. Har de forloren skildpadde? Ja. Vil de servere sådan en for mig? Nej. Hvorfor vil de ikke det? Det er ikke mit bord. Har de læst deres horoskop i dag? Kender de deres stjernetegn? Så kender vi deres personlighed. Vi vil gerne have lov til at vise dem stjernetegnene, så de kan genkende dem selv. Vi vil gerne vise dem, hvordan de egentlig er. Vi begynder med Tyren. Tyren er født mellem den 21. april og den 20. maj. Det er dog utroligt, som de er stedige. Til gengæld er de også rolige og ligevægtige, blide og tålmodige, loyal, robust og et følsomt vanedyr, der elsker penge, komfort og bordets glæder. Men hvorfor er de så stedige? Nå, der har vi nok vores tyr. Kom ind! Nej! Jamen, er det da ikke Tyren? Jo! Jamen, så kom du ind. Nej! Hvorfor ikke? De er ikke har lyst. Jamen, der står en stor middag og venter på dem. Hvad koster det? Det er gratis. Nå, kommer de så? Nej! Hvis man er født mellem den 22. juni og den 22. juli, er man krebs. Det, de bedst kan lide, er jo at sidde i halvmørke i en dyb lænestol og drømme og lade stå til. De er et rigtig følelsesmenneske, der er let til tårer. De er krævende og jaloux. Det er umuligt at bedrage en krebs. De klynger dem meget til folk og kan godt lide lidt sladder. Nå, sidder de godt? De kan ikke lide mig kan de ikke. Nå. Jeg kan skam da vældig godt lide dem, men forstår de, der kommer bare nogle andre, jeg skal tale med om et øjeblik. Om hvad? Ja, jeg tænkte bare, de er jo krebs, ikke? Og krebsen kan jo godt være slemme til at blive hængende. Ikke mig. Nå, det var godt. Må jeg så sige farvel? Farvel! Jamen, de andre kommer med det øjeblik. Kan ikke bare sidde her, jeg skal nok sidde stille. Ja, det er ikke så godt. Jeg vil gå på en betingelse. De skal ringe til mig. Jamen, det skal jeg nok. Hvad nummer har jeg? Mig kan de ikke. Nej. Vægten er kendt for sin skønhed og charme. Og hold kæft, hvor han benytter sig af den. De elsker at høre dem selv tale, og der går meget lang tid, før de kommer til sagen. Det ene øjeblik optimistisk, det næste øjeblik stærkt tvivlende på dem selv. Vægten vil derfor gøre alt for at behage andre og give dem ret, i hvert fald så længe de er til stede. De er lidt materialistisk, men hvor er de charmerende. Dem der, de danne mennesker. Nej, sikkert pensel tøj du på. Nej, hvad det klæder dig. Nej, hvor ser du strålende ud af. Så skal du have, har du ellers noget at rive i? Masser, bare jeg kan nå det. Ved du hvad, det skulle ikke det. Jeg tror sgu ikke, jeg kan nå det. Nå, det går da nok, hva'? Sagtens, du siger det, så er der ingen tvivl. Hvordan har din søde kone det hende med det dejlige hår? Ja, håret er nu ikke det sødeste. Nej, jeg vil nærmere kalde det for sjasket. Men hun er sød, ikke? Hun skal skilles. Nå, det var da godt, at du endelig slipper af med den rædselsfulde kælling. Jeg elsker hende! Som er så charmerende og så velskabt, ligesom du selv er.
Din dejlige fyr. Hvis de er født mellem den 24. oktober og den 22. november, så er de skorpion, ligesom Ulf Pilgaard. Er der nogle små, iskolde, beregnende, egoistiske, utrolig skinsyge og meget mistænksomme skorpioner til stede? Så kan jeg fortælle dem, at de er intelligente, energiske, følsomme og meget sexede. Nå, men det er her, du går ud, ikke? Hvorfor skal jeg gå ud? Lad med at være så mistænksom. Det ved jeg sgu da snart ikke, at man ved, hvad du har tænkt på. Bum, den vej. Altså, jalousien hos en skorpion. Jeg hørte godt, hvad du sagde! Jeg bliver nødt til at ringe hjem til min kone. Hallo, hvorfor var du så længe om at tage telefonen? Ligger du i sengen alene? Hvad er det for et apparat, der snurrer? Det er bare sumtonen. Du har slet ikke drejet nummeret endnu. Farvel, Gerda. Hvis de er taget med net mellem den 19. februar og den 20. marts, er de fisk. Det er egentlig utroligt, de nåede at blive født inden den 20. For de ved faktisk aldrig rigtigt, hvad de vil. Udskyder alting, hvis de kan komme afsted med det. De har næsten ingen viljestyrke, og de er meget længe om at træffe en beslutning. På den anden side kan man også let få dem fra det med det samme. Kom ind! Jeg er allerede inde. Ja. Undskyld, jeg så dem ikke med det samme, forstår de? Jeg vidste heller ikke, at jeg var her. Jamen, det var ikke så godt. Du skal lige høre her. Jeg skal lige stille dem nogle spørgsmål, ikke? Hvad synes de bedst om? Det ved jeg ikke. Hør nu efter, ikke? Altså... Jeg er helt forpustet. Nå, jamen, så må vi hellere hvile os lidt, altså. Hør nu her. Jeg er helt rundtasset. Hør nu her.
Hvad synes de bedst om? En hund eller en kat? Hvad synes de? Ja, nu har jeg selv en hund derhjemme. Det kan jo... Hund? Men de er jo ikke så nemme at have med at gøre. Man kan jo godt have lidt... Kat. Nancy, så kan jeg ikke undvære. Jeg kan godt lide sådan nogle små ture. Hvad synes de så? Det er en hundkat. Hvis de er født mellem den 21. marts og den 20. april, så er de vædder. De er den fødte leder, initiativrig og intelligent, impulsiv og begejstret. Mest for dem selv. De er også aggressiv, eksplosiv og kolerisk, fuld af vilde idéer, der straks skal prøves, fremfusende som en lavine og elsker kraftudtryk. Ja, værsgo! Intet kan standse mig! Nej, det kan jeg se. Hvad er deres navn? Jeg stemmer det mig, der bestemmer! Jo, men forstår de? Jeg skulle bare stille nogle spørgsmål. Så spørg! Ja, hvad er deres navn? Jeg har over til dem! Jamen, forstår de? Det var dem, der sagde, at jeg skulle spørge. Så jeg... Det dur de ikke til, det er mig, der spørger! Ja, tak. Hvad er deres næste spørgsmål? Jo, hvad laver de egentlig? Jeg vinder! Hvordan? Med min charme, jeg træder på folk! Au! Følg mig! Jeg skulle træde på nogle flere! Klap! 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 Klap.